Hej alle sammen og velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Q Miller, og her på YouTube, der laver jeg, hvis du ikke vidste det, en hel række af rigtig, rigtig mange forskellige videoer. Jeg laver blandt andet musikvideoer, jeg laver madlavningsvideoer, jeg laver dengang jeg har en brevkasse, Papa IQ. Jeg laver rigtig, rigtig mange forskellige ting. Der kommer krak. Jeg har lavet YouTube-videoer i 4 år, og jeg kommer til at lave videoer hver uge frem af ganske vidt og frit. Gratis, no monetas, and petas. Du kan lade penge blive punkt, du forstår. Så hvis du ikke allerede er abonnent på min kanal, så bliv det i dag. High five, et stemme på mig, and stemme på frihed. How do you like that?